Diablo. Hele Sydfyns Radio. Trofaste lyttere og seere af programmet her vil vide, at det syder og bobler på Ærø. Der sker en masse. Der går ikke en uge, uden vi har en eller anden entreprenør i studiet, som kommer og fortæller om en ny spændende idé. Og i dag har jeg fornøjelsen af at byde velkommen til, jeg fristes til at kalde dig brødsheriffen, men det navnet er jo altså Peter Frølich. Velkommen til. Jo, tak skal du have. God. Og historien er, at du har boet på Ærø permanent nu i 10 måneder, men gennem nogle år har haft sådan et, kan man kalde det, et fritidssommerbageri. Ja, jeg har haft et lille sommerbageri i Ærøskøbing, ja. Sammen med en god ven. I Café Aroma, som det hedder, nede ved havnen. Men hvad fik dig så til at vælge som en permanent løsning at flytte dig selv og hele familien permanent til Ærø og blive fastboende? Det var en helt klar følelse af, at de relationer, vi fik på øen, det er faktisk folkene på Ærø, som har tiltrukket mig. Den der venlighed og ro, der er på øen, jeg synes, det er jo ekstremt unikt. Og så er du sejler til øen. Ikke? Du kan sgu ikke, når klokken den er 9, så kan du sgu ikke komme, fra øen. Det er meget interessant. Ja. Altså, jeg har jo altid været helt vild med det der slogan, alt er vand ved siden af Ærø. Ja, det er også dejligt, ikke? Og det er jo den slags, du har beskæftiget, du har været i den verden før. Du kommer fra, du har boet i Nordsjælland og kommer fra et hårdt liv i reklamebranchen. Ja. Det er noget af en omvæltning at komme til Ærø, så, ikke? Jo, altså nu er en del år siden, jeg har været i den hardcore reklamebranche, men det er stor omvæltning at komme fra Humlebæk, som er et enormt travlt sted. Folk skal tjene penge. Det er dyrt at bo der. Og så komme til Ærø, som er jamen, vi er over i den helt anden skala. Der er ingen biler. Altså, jeg kan køre fra det, hvor jeg bor, til Ærøskøbing. Jeg møder måske to biler og to fodgængere. Altså, jeg synes, det er fantastisk. Og så bruger man ikke ret lang tid på at holde for rødt. Nej, det gør man sgu ikke, du. Der er ikke, det er ikke lykkedes mig at holde i en kø endnu. Det er lige før, jeg savner det. En af de dejlige ting ved alle de positive tilflyttere til Ærø er jo, at det sammen med den befolkning, der er i forvejen, som jo er begyndt at være sådan meget friske på nye idéer, det er, at der er grobund for, at der skal ske en masse. Og grunden til, at jeg har inviteret dig i studiet, er, fordi du sammen med to andre, kan man sige, medgerningsmænd, har fået den idé, at der nu igen skal være mejeri på Ærø. Og det er der en særlig grund til. Det var sådan en enkel oplevelse. Den vil jeg meget gerne, at du fortæller lidt mere om her lige om lidt. Men inden da er vi klar med Spin Doctors. Her er Two Princes. Nu er klokken blevet 11 minutter over 8. Jeg har fortsat besøg her i studiet af Peter Frølich, en af de tre initiativtagere til Ærø Mejeri. Og der er en helt særlig grund til, at I gik i gang med det her projekt. Det er en tur med Ærø-færgen, ikke? Jo, jeg var tit i Svendborg på et tidspunkt, og hver gang jeg sejlede til med færgen, så jeg, at en af Arlas store mælkebiler holdt der med utrolig meget mælk. Så gik jeg op og snakkede med en af chaufførerne en dag, som om, hvor meget er det mælk fra Ærø? Jeg vidste faktisk ikke, hvad der skete. Du så bare en stor mælkebil og tænkte, hvad fanden sker der? Ja. Bringer de mælk over, eller hvor er vi henne? Han fortæller mig så, at der faktisk bliver kørt 40.000 liter mælk fra øen hver dag. Og så opdager vi faktisk hele den der råvare, som mælk jo er. Fantastisk dansk produkt for danske køer. Og det kan virke sådan, væk fra øen. Ja, det kan virke sådan helt kafkask, ikke? At man tager den dejlige mælk, kører den væk, for så at køre den tilbage igen senere i kartoner. Ja, det kan man så sige, ikke? Nu er det jo sådan, vores system virker i dag. Det er jo sådan, det er blevet bygget op på en faktisk rigtig fin måde. Landmændene får noget ud af det, og som forbruger får vi også noget ud af det. Men det er lidt strange at køre så meget mælk væk fra en ø, og så bringe det tilbage i kartoner. Ideen af det, som I tre jo altså er gået i gang med, det er at undersøge, om man på sigt altså kan lave et mejeri, der tager den lokale mælk, og så laver den om til for eksempel yoghurt og lignende. Og så er ideen jo altså, at selvfølgelig kan noget af det afsættes uden for øen, men ideen er så at få de lokale caféer, skoler og institutioner til at bruge de lokale produkter? Ja, det er vores forretningsmodel. Den bygger vi op nu. Det næste halve år bruger vi på at se, om det har gang på jord her. For det skal det jo. Det skal være en forretning.
vi kan ikke være bekendt over for Ærø at starte det her op og så gå konkurs om halvandet år. Det skal kunne bære. Så det er vigtigt at komme ud og få nogle forbrugere, få nogen til at aftage vores produkter. Og der er mange, der siger, skal I lave ost? Ja, vi skal også lave ost på et tidspunkt. Men jeg tror faktisk, vi kommer til at leve af mælken og smør, yoghurt, creme fraise til at starte med. Og det er om at få nogle aftager. Så det bliver det interessant over at se, hvad der sker. Og vi skal høre lidt mere om de konkrete planer her lige om lidt. Og så er jo også det faktum, at drømmen er at lave et så godt som CO2-neutralt mejeri. Det skal vi tale lidt mere om lige om lidt. Men inden da er der noget, man godt kan bruge her i øjeblikket i Danmark. Heat fra Scarlet Pleasure. Nu er klokken blevet 18 minutter over 8. Vi har fortsat besøg her i studiet af Peter Frølich, der er en af tre initiativtagere til Ærø Mejeri. Som vi talte om før, så var det jo altså sådan en morgen, hvor du var med Ærøfærgen, og du snakkede med ham, der kørte mælkebilen, og sagde, tager I virkelig 40.000 liter mælk væk fra Ærø hver dag? Mm. Og så var der sådan, sagde pling, og så fik du en idé om, at det kunne også være, man skulle have et mejeri på Ærø i stedet for. Ja, altså, jeg vil ikke sige, at de sagde pling, men så talte jeg med min makker, Bjarne og Henning, som de hedder. Og vi tænkte så, at det kunne være interessant at gå i gang med det her. Blandt andet også fordi, at hele den her CO2-diskussion, vi har i verden, altså, det går jo ikke den rigtige vej. Og vi bliver sgu nødt til som frontløber at gøre noget for vores samfund. Kan vi gøre noget godt for Ærø og gøre noget godt for det samfund, som vi lever i? Og få, altså nu er det jo blevet så moderne at sige CO2-neutral, ikke? Men kan vi gøre noget for, at vi hjælper vores miljø og vores verden? Så synes vi, det kunne være utrolig interessant. Ja. Men jeg tænker bare, altså alene det der med ikke at skulle transportere, altså køre rundt med sådan en kæmpe mælkevogn på Ærø hver dag, ja, og skulle transportere det med færgen, ja. Alene det, tænker jeg, må da gøre et eller andet. Ja, det er klart, at altså sådan en stor dieselvogn, der kører fra Ærø hver dag med, jeg ved ikke, hvor mange lastvogne de kører afsted med, men det er da en del. Og det er klart, at hvis du bare skal køre 5 kilometer med mælken, allerede der skærer du jo allerede ned på forbruget af brændsel, ikke? Vi skal høre om de sådan konkrete planer lige om et øjeblik, men inden da vil jeg gerne lige sige, at jeg fornemmer også på dig, at det handler også om måske at påvirke de unges drikkevaner. Der bliver drukket rigtig meget sodavand, og jeg fornemmer også, at noget af det, I måske gerne var lidt flere unge nød mælkedrik med vitaminer og kalk og så videre. Ja, altså, jeg har jo selv arbejdet med bryggerierne i sin tid, og det er jo en stor udbyder af sodavand. Altså, Coca-Cola, det er altså et brand, der vil noget. Og de unge, de drikker så ufattelig meget af det. Drikker mere sodavand i dag, end drikker mælk. Og mælk er altså en giver af kalk og mineraler og vitaminer, som børnene skal have. Og det er også helt klart vores sigte at gå ind og påvirke det. Nu er vi jo startet på Ærø, så kan vi jo så brede den videre ud i verden, og Ærø-mælk, det er altså godt for dine børn, ikke? Bare lad være med at kalde produktet Kaui. Den har været prøvet. Det lader vi være med. Rent praktisk, der er jo nogle ting, der skal falde på plads. I skal finde et sted, hvor mejeriet kan ligge. Ja. I skal have lavet en forretningsplan. Hvordan kommer det til at lade sig gøre? For som du siger, altså, hvis ikke det er en forretning, så er der ikke nogen idé med at gå i gang, for så stopper det hurtigt. Og frem for alt, så skal I jo finde nogle penge. Ja. Altså, man bliver nødt til at lave en forretningsmodel og se, om det er bæredygtigt, det her. Vi kan ikke bare starte fra en ende her, og så sige, nu åbner vi et mejeri, og så ser vi, hvad der sker. Vi bliver nødt med respekt for øen og for os selv at lave en forretningsmodel og se, om det kan bære det her. Det er jo som at klatre op, som jeg fortalte dig, det er jo som at klatre op på Mount Everest, og så køre på den bare ned bagefter, ikke? Altså, det er en hård tur. Der er mange, der ser det meget, meget nostalgisk, at starte et mejeri. Ved du hvad, det er sgu hardcore business. Ja, det er dagligvare. Mælk, det er en dagligvare. Vi har en ø, hvor vi laver... Der er nogen, der laver fantastiske lakridskonfekter, whisky og bolsjer og... fantastiske produkter, og det går dem rigtig godt. Vi kaster os altså ind i dagligvarebranchen.
Vi får tæsk, det kan jeg godt fortælle. Og som sagt, så er planen jo altså blandt andet, at aftalen skal være de lokale institutioner og restauranter og så videre. Som det ligger lige nu, jamen der er det egentlig ikke på tegnebrættet, det skal være et andelsmejeri. Det kunne det godt blive, I er åbne over tanken, men I er meget åbne, hvor I er lige nu. Og så er det vel heller ikke umuligt, at I kunne på et tidspunkt få samarbejde med nogle af de store som Arla, altså om viden og know-how. Altså, det vi kommer til at leve af, det er at brede det og få et samarbejde op at stå. Kan vi få et samarbejde med Arla? Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, om du er utænkeligt. Jeg er måske naiv. Men vi har allerede et godt samarbejde med et lille mejeri på Vestjylland, som hjælper os med så ufattelig mange informationer og opildner os til at gøre det, ikke? Så du ved, det er... Jeg vil bare sige til fisk, nu siger den naiv, altså der, et af mine yndlingscitater er jo Steve Jobs, der siger, at dem, der er så naive og tror, de kan ændre verden, er som regel dem, der ender med at gøre det. Vi er tør for tid. Peter, jeg vil krydse mine fingre og håber, at du om 2 år sender mig en invitation til det nye mejeri. Så du får lov til at smage et glas mælk og yoghurt. Jeg kommer herover med det til Svendborg. Det er godt. Tusind tak for besøget, og held og lykke med det. Tusind tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.